God aften og velkommen til torsdagens nyhedsudsendelse. Faxe Kommune har ramt bunden. Osten er sluppet op. Selvom vi er bevidste om, at Faxe Kommune er en af landets førende osteelskere, har osteservitrisen for Olsens Ostemejeri en idé om, hvorfor denne tragedie netop har ramt kommunen. Og over til dig, Lone, som befinder sig nu ved Olsens Ostemejeri. Vi står her med Gertrud fra Olsens Ostemejeri. Og sig mig lige en gang, Gertrud. Hvorfor har I ikke mere ost? Vi har ikke mere mælk. Ja, så tilbage til studiet. Velkommen tilbage til studiet. Og jeg er så heldig, at jeg lige har fået at vide i min øresnegl, at vi har kunnet få fat i en ulykkelig osteelsker på Hasle Plejehjem. Og tilbage til Lund. På Hasle Plejehjem, hvor vi her sidder med Lise Ehrenlund. Og sig mig en gang, Lise, hvordan starter den her krise? Jamen, jeg synes, det er for dårligt, at jeg ikke længere kan få min ost på min ristede brød. Det er altså det eneste, jeg spiser, så jeg er gået i strække, så jeg spiser slet ikke til at få min ost tilbage. Jamen, så sig mig lige en gang. Hvad lever du så af nu? Jeg lever slet ikke ud af min ost. Fuck, hvad er det pussy? Ikke nu, George! Ja, tilbage til studiet. Jeg må desværre meddele, at min kære kollega er forsvundet i det tragiske uvejr på London og Falster. Derfor stiller vi direkte om til Lone, som i øjeblikket befinder sig midt i det, der er tilbage af Lolland. Vi står her på, hvad der engang var London og Falster. Og eksperten her, Sara, hvordan kunne det her ske? Jamen, vi ved det ikke. Vi har først forudset, at det skulle ske om 100 år eller længere endnu. Så det kommer som en rigtig stor overraskelse for os alle sammen, at det er sket nu. Ja. Og som jeg som ved, så blev London og Falster oversvømmet i løbet af natten. Og vi står her med en indbygger, Francis. Og Francis, hvad siger du til det her? Jeg er meget positiv, fordi det er dejligt nu, at vi endelig kan få lov til at blive accepteret i København. De har ellers altid holdt os bunderøve ude. Påstår de i hvert fald, vi er. Men jeg synes, det er rigtig dejligt, at vi endelig får lov til at komme ind i det rigtige Danmark. Ja, og hvad siger I så til, der er så mange marker i København? Nej, men det er det, vi overlever. Sukkerroer kan også fås med dåse. Ja, så det er fint. Tilbage til studiet. Tak for det, Lone. Over til vores sidste indslag, vejrudsigten. Hej, og velkommen til dagens vejrudsigt. Vi har ikke rigtig råd til noget mindre, vel, så vi kan se Danmark her. Og i nat, der var et meget, meget stort uvejr. Det kan vi se, fordi at, det er det grønne her. Alt det gule her, det er sol, og det grønne, det er regnvejr. Så vi kan se, hvis vi zoomer helt ind her, så kan vi se hernede, der er Lolland og Falster. Det er der så ikke mere. Ja, fordi at det har regnet rigtig, rigtig meget. Og som jeg har hørt fra vores eksperter ude fra Lolland, så skulle det ikke have været muligt før om 100 år. Men så er det. Og i morgen, så ser det ud som om, at det er klaret op på de sydlige fronter, og solskin resten tilbage til studiet. Tak for det, Svend. Det var alt, hvad vi havde til jer i dag. Vi ses igen i morgen.